Hej mormor og vennerne og morfar og hvem der ellers får tilsendt den her video og danser lidt med. Min mormor, hun har i hvert fald efterspurgt en bedste dans, og den har jeg jo selvfølgelig lavet. Og jeg har faktisk fundet en meget god sang, synes jeg selv, som handler om det her med, at selvom vi er langt fra hinanden, så er vi faktisk tættere, end vi lige tror. Fordi vi kan connecte med blandt andet det her dans og telefonen og ikke mindst vores kærlighed til hinanden. Og jeg har lavet en lille dans, og hver gang omkvædet kommer, så har vi nogle små bevægelser, som jeg lige vil forklare, inden vi går i gang, så man ikke får et totalt chok. Og så kan man jo bare lave den her bedste dans hver dag, og så bliver man bedre og bedre til den. Så jeg viser lige omkvædet en gang. Så man kommer til at træde ud på sit højre ben, og så man kan enten lave et lille bounce, eller man kan bare træde ud. Men man siger, træd ud, to, tre, så kan man lige klappe, og så træder man ud til venstre. Bum, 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 klar. Så siger de, jeg lover dig, det skal nok blive godt igen. Så peger I på mig, fordi I lover mig det. Eller I kan pege på hinanden, eller hvem end der er. Og så siger I, pej, og pej, og pej, og pej. Yeah! Så vi siger til siden, og klap, træd ud, og klap, I lover mig, det skal nok blive godt igen, bum, bum. Jeg ved, jeg ikke må se dig lige nu, men jeg kan høre dit kor. Så siger vi, jeg ved, jeg ikke må se dig lige, så vi kigger til højre. Jeg ved, jeg ikke må se dig lige nu, men jeg kan høre dit kor. Så I kigger først efter mig, for I kan ikke se mig. Ui, men hvad er det, I kan høre? I kan høre mit kor. Der tager man hænderne op foran munden. Ah, kor. Og så strækker man armene op. Og tager dem ned langs siden. Og kører skuldrene bagud. Det kalder jeg reset. Fordi vi lige resetter kroppen. Så det kommer tre gange i løbet af den her dans. Og vi skal nok lære det sammen. Det er meget stille og roligt. Og når man bliver rigtig god til det, så kan man begynde at synge med, for det er en meget, meget catchy sang. Lad os danse bedste dansen. Yay! Min gamle ven, føler du dig også lidt ensom? Ja! Yeah. Jeg lover dig. Hvad? Det skal nok blive godt igen. Det tror jeg også. Yes! Sørg for at have plads omkring jer. Vi starter her stille og roligt. Man kan eventuelt have en stol tæt på eller en væg tæt på, så der er noget at holde fast i, men det vender vi tilbage til lidt senere. Start med at trække vejret, armene op over hovedet. Pust ud. Armene helt ud og børste til siderne. Retur, armene ned foran jer selv. Stræk fire gange. Til højre. Tre gange mere. To gange. Armene op over hovedet, træk vejret ind. Pust ud og retur. Armene ned foran jer selv, og vi skal strække til venstre fire gange. Hvis nu man føler, at det går lidt hurtigt, så kan man bare strække langsommere ud, og så gøre to gange eller en gang. Nu skal vi danse vores omkvæde. Vi bouncer. Hey, klapper. Retur. Hvem lover I? Dig. Vi skal kigge, hvor er jeg henne? Kig til venstre. Men hvad er det, vi kan høre? Kur. Yeah. Armene rundt. Vi resetter. Godt. Højre ben skal frem. Vi laver sådan en lille lunge her, hvor man bøjer det forreste ben, strækker det bagerste, finder en god balance og spænder i maven. Fire dyb. Dyb. Tre mere. To mere. Og den sidste. Og ligesom før, så skal vi huske at gøre den anden side også. Frem med venstre ben, find en god balance, spænd i maven. Hold fast i en stol foran jer, eller I kan stå op ad en væg. Find balancen, dypper fire gange. Yeah. Tre gange. Sidste gang. Og så skal der danses. Til højre. Bounce. Klap. Klap. Det skal nok blive godt igen. Og vi kigger.
Hvor er jeg henne? Hvor er du henne, mormor? Hvad er det, du kan høre? Skuldrene rundt. En gang til. Så kører vi den lige retur fremad den her gang. Hovedet skal til højre. Så hovedet hviler sådan her, hvis man står op og strækker godt ud her i nakken. Helt stille og roligt. Så kigger vi ned i gulvet langsomt. Og kommer op til den anden side. Strækker godt ud modsat. Lige præcis. Kigger ned i gulvet igen. Hovedet kommer langsomt op. Skuldrene rundt. Skal lige have nakken på plads. Er I klar til at danse den sidste gang? Bounce til højre. Klap. Venstre. Jeg lover dig. Ud og kig. Hvad er det, vi kan høre? Hør dit kor. Skuldrene rundt. En gang til. To gange fremad. Helt op til ørerne, hvis man kan. Vi ryster armene. Skuldrene lidt. Benene lidt. Så kan man sige godmorgen. Goddag til sin krop. God aften til sin krop, hvis det er der, man er. Arm ned til siden. Krammer. En lille virtuel krammer, det må man godt få og give. Hvis man er alene ligesom mig. Arm ned til siden. Og daler. Så kom der lidt gang i kadaveret. Så er det bare at øve sig, og så kan man lave den her hver dag, og så holder vi godt gang i kroppen sammen. Hej hej.